Her en video om, hvordan man med Radiolink kommer i S-bus mod Bayer. Og her der skal man bruge den nederste. Og der skal man huske, at minus er helt ude. Og fra et Bayer-kabel er det den brune. Den skal være længst ude. Kom der lys i. Og lige nu der er den i almindelig. Det vil sige, at man har fra kanal 1 til 9 på den her. For at kunne sætte den i S-bus, skal man ind til den lille knap og trykke 2 gange. Så går den i S-bus. Nu er vi i gang med at køre med de blå tal her. Vi mangler kanal 1, 2, 4 og 5 i de fysiske. Men de bliver sendt via S-bussen direkte til Bayer-modulet. Så kan vi lige hurtigt vise en lille opsætning herinde på senderen. At vi i parameter er i stick mode ingenting, for selv at kunne sætte mange af vores parametre op. Her der har vi for eksempel kanal 1, 2, 3, 4, og kanal 1 har vi sat til frem og tilbage, og kanal 2 er sat til styring. Og så kan I se, der er en, der hedder attitude. Det er, at man har en trevejs knap og en tovejs knap, hvor tovejs knappen skifter mellem den ene og den anden position i styringen. Og nu gik den ned til den næste. Og det er simpelthen for at kunne få helt og halvt udslag på én knap, så vi har 8 funktioner i Bayer-modulet med den ene i stedet for kun 4. På opsætningen til Bayer-modulet, der går vi ned og tager, at kanal 10 er direkte lydstyring, og den sætter vi op til VRC. Vi tager kanal 5, som gerne blive den her over, som er E. Den var der. Og så går vi lige over i softwaren og viser, hvordan vi kører videre derfra og kommer tilbage hertil. Etteren kan vi se, at jeg har sat en hel masse kanaler ind på propkanalerne på forhånd, hvor vi tog kanal 10 som værende lydstyrke, at den bliver styret. Og så har vi kanal 4, 6 og 7, på henholdsvis 3, 4 og 5. Det er en god idé at lige holde skærmen her åben, programmet åben, så man lige kan kigge lidt frem og tilbage om, hvad pokker var det nu, vi havde på de forskellige, når vi programmerer knapperne på fjernstyring. Det her, det vil blive gemt ned, og så går vi tilbage til fjernstyring. Og så skal vi lige have programmeret de sidste knapper ind. Og som vi lige så, så havde jeg faktisk ikke nogen på kanal 5, men på 6 og 7. Og på kanal 4, så en af de her, som der har kanal 4, og giver også lyd. Den her skal vi så lige lave om ned til 6'eren. Og den startede op, fordi den allerede var i nede i en position. Og volumen virker. Vi går lige ud og ser her.
den giver. Og så skal vi lige have vendt den op. Som man kan opdage lige før, og så gav den jo bakalarm, da vi kørte fremad. Og det er jo ikke helt meningen. Det kommer nok i en fremtidig video fra mig, at motoren er sat til selve SFR'en, så vi kan se, hvordan det hele det kommer op og køre der. Nu havde vi nogle forskellige funktioner her, og derfor har vi selvfølgelig også haft SFR 1 kørende på skærmen, så jeg lige kan huske, hvad de forskellige ting er. Blinklys. Advarselslys. Og så har vi vores kombination heroppe med, at den kan være fuldt i udsving eller halvt i udsving. Og vi har selvfølgelig i lang tid. Den kunne I nok ikke høre. Og så havde vi også noget på kanal 4. Det var den her. Den lød til at være horn. Og hvis vi holder hornet derovre, så er der hele tiden på. Ja, det var en kort gennemgang af, hvordan man sætter op på en radiolink